I dag der skal vi se, om vi kan finde et dyr til Magnus. Det er efterskolen Flyvetand, der er på læse. Nu prøver vi. De første dyr, de går allerede her. Det er så en med naboen. Vi har fået lov at bruge Nilses marker i dag, så det bliver spændende. Vi har det første rådyr i sigte. Vi skal bare se, om vi kan komme tæt nok på. Jeg skal lige kigge. Det var bare, når du synes, det er godt. Bare lade igen, ja. Det er godt, at man har skudt lidt højt, men ja, vi venter og kigger. Højt selv? Ja, måske. Det ser så fint ud. Flot. Tillykke med det. Det var flot. Jeg ved ikke lige, hvordan kuglen sidder. Nå, det kan jeg godt. Den sidder lige lidt i mellemgulvet. Det er perfekt. Perfekt. Det var en god tur over. Det er godt at få den væk. Vi vil gerne have skudt nogle hunddyr. Der er nok, der gerne skal have handdyr. Det var flot, Magnus. Ja, tak. Var det dit andet rådyr? Yes. Tryk med det. Ja, tak. Yes. Også skal I får hul. Du behøver ikke at tage tungen med ud. Det ved ikke, om I plejer at gøre. Ja, jeg gør. Altså, ja, men det er jo også hjemme hos mig selv. Ja, ja, det gør du som, som du synes. Du er en af de hurtige jagter. Ja, så kan Vincent også komme ud igennem 2 sekunder. Ja. Har vi et nummer, så han kan gøre sig klar? Jeg tror, han er klar. Ja, det er sgu super. Tror du, det er mig, der skudt den frem? Ja, det skal vi indrømme det? Ja, det var det. Hej. Har du fået en video af det? Hva? Har du fået en video af det? Ja, ja. Perfekt. Jamen, det var Magnus, der filmede jo. Skal hjem til mig. Hjem til dig? Ja. Lige mellem begge forbenene, ikke? Det var fortsat begge forbenene, så lige midt i kroppen derovre. Og så går den ret næsk ud her. Men det styrer du selv. Hvis du hellere vil have mere side til, så gør du det. Der er ingen pres. Der så er det bare lige op på begge forbenene, så. Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke sige. Vi kan nu se skudstedet. Jeg ved ikke, hvor meget tegn der var. Det er nok skudt lidt lavt, hvis den er ramt. Nu må jeg se, hvad der er i trækken. Jeg tænker, der ligger en masse blod herinde. Lykke! Skide godt. Tak. Skide godt. Skide godt. Det er lige præcis, som vi snakker om. Er den lidt, lidt på kanten? Ja. Lykke med det. Det var flot, Vincent. Lykke med det. Det var dejligt, Thorsten. Så er vi over det. Så, jamen, det er jo igen det. Når der er 3 dyr, så hvorfor en er lige hvad, når der sker ja, noget? Men det, det er, hunden den er altså ikke i tvivl. Nej, jeg kan godt se på hende. Hun pakker det. Det var fint. Ja. Super. Så er det en redde. Det var ja.
Så fik I jo lov at se, hvordan sådan her foregår. Ja. Der er mange aspekter i. Det er meget spændende ting. Men jo, det er med i tvivl om det skud der. Jeg tror sgu ikke, det er den, vi har set endnu derhenne. Det er ikke sikkert. Nej. Det kan godt være, at du bytter på dem. Det kan godt være, at de bytter lige når jeg er med. Og jeg har jo travlt. Hun var ikke i tvivl om, hun over der. Nej, jeg var bare i tvivl om, at... Om det var den rigtige af dem. Ja, det er det bare. Man skal bare følge med dem. Ja, det er rigtigt. Det er fandme med dem, jeg ved. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, jo. Nu kan vi være de blå. Det er det, du skal helst sagt. Ja. Lykke med det, Nej, det var sat med tæt på. Det er noget, de kan lide. Man brænder noget skud af. Ja! Hej! Når jeg har skudt, så er der ikke mere. Ja. Så jeg skal skudte. Det var også fremme. Klar! Klar! Der er ikke særlig godt lys på det her. Sidder du optaget, eller hvad? Ja, jeg sidder optaget. Helvede da, du skal ikke bruge alle vores optagelser på det. Jo, skal da. Jeg skudde faktisk så godt, som overhovedet kunne skyde. Men jeg tænker, at man kan altid gøre noget bedre. Så nu har du taget den posten der. Man kunne fx vælge det. Det gjorde med top. Man kan ikke se dem komme. Altså, man kan ikke se dem. Det er det, du hører dem. Okay. Jo, men hvorfor du hører dig på? Det er sådan, at jeg ikke behøver at høre din irriterende stemme. Ej, jo. Vi står lige. Hvad fik de? Vi står fandme lige. 12. Skal I så dårligt? 12. Jeg fik også 12, og du fik 22. Fik du 22? Ja. Kan du gøre med det? Nej, det havde jeg ikke. Det var fordi, jeg ikke lånte Nina skal være den her gang. Ja, lige præcis. Ikke også? Hvor får du den, Andreas? Ja. Sådan der. Det var flot. Der var ikke nogen, der troede på det, hvis ikke jeg lige har stået og filmet her. Nej, nej. Fedt. Godt, Andreas. Der er den der væk i anden retning. Nu kan den ikke lykke den. Har du ikke set noget? Ikke. Kæft, noget lortejagt, jeg har. Ja, det må det være. Ja, du hørte det godt. Men hvorfor gjorde den det, Pavia? Det var fordi, der var huller i geledet. Ja. Ej, det er jo godt nok.
Er der slet ingen, der falder i? Du håber lige, at vi kan få det til en bil. Jeg vil vente til driveren, når jeg synes, at vi kommer. Nej, kom. Nu bliver det sjovt. Hop nu. Det er ikke så dyrt, du kan nå bunden, Christoffer. Nu skal du ikke give den gode idéer. Det er ikke så dyrt, du kan nå bunden. Han filmer det jo, men bunden. Jo. Kom nu. 1, 2, 3, hop. Jo, ja, jo. Du ser meget elegant ud. Specielt med bøssen op i skulderen der. Så har jeg styr på den. Ja. Der er jo ikke nogen, der falder helt. Det gider vi ikke. Må lige se igen, hvor er det, stedet hvor der er lidt snavs. Nå, han får beskidt bukser. Ja, det, der er kommet lidt der. Nej, det var ikke godt. Ja. Men det var der, ja. Det var der. Jeg kan godt lide, at du ikke driller eleveren. Jamen, det kunne ikke drømme om, Hans Jørgen. Det ligger ikke til mig, Rasmus. Det ved du også godt. Ja, selvfølgelig. Det ligger ikke til mig. Så er det frokostpause. Vi har set en har og 4-5 fasaner. Det er alt. Ej, det var ærgerligt. Ej, de kan nå at vinde endnu. To stykker råvild. Lige forbi, eller hvad? Nej, de var lige for langt ude. Ja. Selvfølgelig. Der blev skudt forbi til en hare. Ej, det var ærgerligt. Skal du filme dig, når du skal ud og fryse spanjak? Hvad? Skal du filme dig, når du skal ud og fryse spanjak? Så må jeg hellere tage de gode handsker på. Yes. Tillykke, Ole! Tillykke! Tillykke, Ole! Så lykkedes det alligevel, selvom du havde den dårlige guide. Tillykke. Det er ikke tro med den guide, du har. Nej. Hvad lærer du? Man kan tyde på pære, vi har mange gange. Ja, det er sgu... Ole, hvad laver du? Lad din rifle ikke. Lad din rifle ikke. Jamen det er fordi... Nej, det er ikke fordi. Vi skal direkte videre. Fordi på bladet. Hvor de ligger der og sådan, kan man tænke. Nej, det er sgu... Jamen det er ramt igennem, men det er sgu skråt. Det er fint. Ej, du tager så rære hundene, de ligger og sultne nu. De skal trænes.